Det var da en dejlig akustik, der er han. Jeg siger bare ja, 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 ja. Tilbage i min glory days. Der kunne jeg fandme bænke 100 kilo eller sådan noget. Nu tror jeg ikke engang, jeg kan bænke med Lego. Men så igen, hvem kan det? Hold nu kæft, mand. Altså, er det bare mig, eller? Er de sådan lidt stramme, de her shorts? Altså, jeg kan nærmest ikke... Ja. Men det kan være, hvis jeg skal squatte lidt. Så kommer vi snart til min favorit ting ved at træne. Og det er, når man skal vælge. Hvilken proteinpulver man skal have. Hvordan skal man forkæles? Men husk nu, man bliver ikke stor udelukkende ved at drikke en masse proteinshakes. Det kræver altså også, at man har en rigtig sund mængde steroider skudt i røven hver dag. Så er en god træning skulle være overstået. Og det er ikke gay porn, bare lige sådan vi er enige. Det er bare noget motivation for at motivere mig selv personligt. Men det kan godt ligne, at det er noget three guys, one cup eller sådan noget, men det er det ikke. Jeg er en lille smule øm efter træning i går, men jeg skal nok besejre den her trap. One way, one other. Træningsrummet i kælderen, ikke også? Dårligt selskab for mig. Det er så lang tid siden, jeg har trænet, jeg var øm i hele skrovet. Men sådan er det. Det er sådan en lækker følelse. Og så ved man bare, man er kommet i gang, ikke også? Bang! Velkommen til Gainesville. Lidt lav energi går nok, fordi jeg er lidt... Det knirker lidt. Men så er det godt, vi har skabet her. Åh, oh, snap! Desværre så er der så kun Heineken-pest. Ingen energibøjer, så... It's gonna be a long day at the office today. What up, boys? Og velkommen til den her video. I dag, der skal vi spille Forza! Forza Full Content! I ved det bare! Det bliver skide godt. I dag, der er det ikke bare Zero Rewinds, det er også Zero Laziness, der skal bare workes hele dag i dag. Jeg skal lave nogle gaming videoer. Jeg skal faktisk mere bestemt have lavet en 3-4 stykker af slagsen. Så skal jeg lige have skrevet lidt på min næste Metropol video. Faktisk så har jeg det med ikke rigtigt at skrive sådan manuskripter og notater på mine videoer. Jeg siger bare dumme ting, og så kører det bare derud. Lige med Metropol videoerne, der vil jeg gerne bare have en eller anden form for grundlag at gå ud fra, fordi det er træls at stå midt i Metropolen og bare være sådan lidt. Nå, hvad? Skal vi så i dag, så har jeg lige fået ladt den her bad boy op, som jeg har faktisk det nye, eller nyere GoPro. Det her er det helt gamle, men det er det eneste GoPro, jeg har et water casing til. Og det skal vi bruge, because... Jeg har sgu fået akvarie igen. Jeg havde med kæft, jeg har savnet at have akvarie. Jeg havde det, da jeg boede hjemme med mine forældre. Jeg havde det i vores lejlighed. Jeg havde det i vores første hus, og nu har jeg det også i vores andet hus. Det er sådan lidt on and off. Nogle gange lukker man akvarierne ned, når man er travlt. Og så åbner man dem op igen, når man sådan føler, at man har tid og lyst. Det er sateme nice. Og i den modsatte side af rummet, eller i resten af rummet, der har jeg også været en lille smule kreativ. Jeg har faktisk valgt at lave et Lego-rum til min datter. Eller det vil sige, at det skulle være et Lego-rum til min datter. Hvilket det også er blevet, men nu har jeg så indtaget det lidt, og så er det også blevet en lille smule akvarierum. Og det beklager jeg. Jeg har faktisk også overvejet, om jeg skal fjerne bordet derovre, og så lave et akvarie mere over for det andet. Men det har jeg ikke lige sagt til kæresten endnu, men det overvejer.
lige, hvad jeg fik af kæresten i julegave. Verdens bedste far. Åh, er ikke sødt? Er ikke sødt? Jeg havde faktisk overvejet, at lige ved siden af, der skulle min drone ikke stå, nej, men den her, den stod lige ved siden af. Min silver playbutton fra YouTube! Jeg har stadig ikke fået sat op nogen steder, men det var fordi, jeg havde et meget specifikt mål med den. Det er egentlig hjernedødt at tørre den anden, når der er plastik ud omkring, så tør man den ikke ret meget af. Grunden til den her, den ikke er sat op, det er, at jeg gerne vil have den her, men jeg vil også gerne have to ved siden af den. Så jeg har tre i alt. Jeg har nemlig tre kanaler. Johnny Gade, Johnny Gade Gaming og Johnny Gade Reaktioner. Jeg vil gerne have alle tre kanaler, de er i 100.000 plus subs. Hvis ikke allerede I har gjort det, så please hop ind og følg de andre to kanaler, Johnny Gade Gaming og Reaktioner. For i 2020, der har jeg simpelthen målet om, at jeg skal have alle mine kanaler i 100.000 subs. Den skal ikke op og hænge, før den får en bror og en søster. Så har jeg tre silver playbuttons, der bare skal være sådan en hellig træenighed og bare trekant den helt af. Pythagoras. Så bare lave små silver playbutton børn. Kommer til at blive smukt. Så op til de andre kanaler, det vil jeg fandme med, der bliver jeg bare glad. Hør! Nia med i so! Hold da ferie. Er det kone nummer 2? Hold da ferie, eller bare hold min AirPods, boy! Jeg har rigtig tit overvejet at starte en amerikansk YouTube-kanal. Lidt af den, jeg har nu, hvor jeg bare tager pis på en masse andre YouTubere eller Albert Soap. Har aldrig gjort det, men jeg har også været tæt på at starte en amerikansk kort-kanal. Og du tænker, kort? Hvad er det for noget lort om at samle hårdt på kort? Nu filmer jeg godt nok lidt i modlys her, så det er ikke så pænt, men jeg har faktisk en del NBA, NFL og også wrestlingkort med autografer og hele pissemagen på, som er okay mængde penge værd. Ikke noget voldsomt, rolig nu, jeg er ikke millionær eller noget, men det er penge værd. Jeg overvejer at lave en kanal med det. Jeg tror det godt nok, at jeg ikke gjorde det, for jeg har ikke rigtig tid til det. Og har en masse andet, jeg heller vil. Det er altså bare livet, når man sådan har anmeldt stole for firmaer. Samtidig med, at man selv har købt nogen. Det her, det er bare en anden del af dem. Så har man altså bare chairs nok. Der er nok til at lave en stoledans, hvis nogen skulle være interesseret. Antonio! Antonio Bandejos! Goddag, bedste mand. Goddag, bedste mand. Kan du smile til kameraet? Kameraet er der. Der. Kan du smile? Der. Jeg har ingen venner, åbenbart. Og så siger de, hunden er menneskets bedste ven. Bullshit! Jeg har prudt underbukser i hovedet. Ja, vi er to, der kan spille det spil, Morten. Skal vi ikke komme her og tro, du er noget? Remember to stay corona free. Meningen med de her vlogs, det er egentlig bare sådan lidt at vise, hvad jeg render rundt og laver af ekstremt kedelige ting i dagligdagen. Sikker på, at der er rigtig mange af jer, der ikke gider at bruge tid på det. Men der er nok også nogle enkelte, der kan lide. Ja, det er lidt svært at høre, hvad jeg siger, når jeg har nogle lyder i munden. Så man siger. Det er simpelthen for sindssygt med det der coronavirus. Det går fuldstændig amok med det der corona. Og derfor så, jeg skulle faktisk have været ude af huset i dag. Jeg skulle have lavet radio. Men det kan ikke helt lade sig gøre, fordi det der... Det er crazy, det går fuldstændig amok. Verden over, så jeg arbejder hjemmefra. Der er ikke andet for. Med mit lækre podcast setup. Jeg har alligevel alt udstyr, så jeg kan ikke skal arbejde hjemmefra. Skat, hvad er der? Velkommen alle sammen til weekend med Johnny Gade i en corona-fri edition. Snefri edition. I ved hvad jeg mener. Vi skal snakke om corona. Er du piller? Hvad? Anyways boys, jeg håber, I har nydt den her vlog, og vi ses forhåbentlig i den næste, hvis I synes om den her slags videoer. Ja, skat. Jeg skal nok.